Ja, jeg har fået lov at fortælle lidt om sygdommen covid-19. Det er, som Christian sagde, en virussygdom, og den kan opstå ved infektion med det her nye coronavirus, der hedder SARS-CoV-2. Der er mange mennesker i Danmark, som går rundt og frygter for at få den her sygdom, og for at dø af den her sygdom. Så jeg vil starte med at vise nogle tal for dødeligheden i Danmark. Hvert år så laver Statens Serum Institut, jeg skal lige have den her pointer på, så laver Statens Serum Institut en opgørelse over den formodede dødelighed af influenza. Vi har her 3 forskellige sæsoner af influenza, og man kan se dødeligheden i tal for de enkelte aldersgrupper. Og man kan se, at det er faktisk noget forskelligt fra år til år, hvordan det fordeler sig. Samlet set så ligger dødeligheden i stedet mellem 500 og 1000. Der er så nogle år, som skiller sig ud. Vi har en rigtig slem sæson i 17-18. Hvis vi kigger på dødeligheden af første sæson af covid-19, så var der, da jeg gjorde det her op, 749 døde i relation til covid-19. De kan godt være døde af andre ting, men de havde en positiv coronatest 30 dage eller mindre før de døde. Så man kan sige, at med hensyn til den samlede dødelighed, så ligner det en almindelig influenza-sæson-dødelighed. Der er forskellige usikkerhed omkring de her tal. Men man kan prøve at kigge på den samlede dødelighed i Danmark. Det er Danmarks Statistik, der gør det her op, og her har vi året i år. Den røde kurve, det er 2020, og den blå kurve, det er altså et gennemsnit fra, står der 2015 til 19. Og det man kan se, det er her i starten, i første par måneder, der havde vi faktisk en underdødelighed samlet set i Danmark, på grund af en meget mild influenza-sæson. De her streger, de illustrerer så, hvornår covid-19-epidemien startede, derfra midt i marts med toppunkt 1. april og slut her sidst i maj måned. Der kan man jo godt se, at der er en stigning i dødstallene, som jo selvfølgelig er forventet. Det, jeg synes, der måske er lidt i øjnefaldene, det er, hvis man kigger hen over sommeren og første del af efteråret, så er der faktisk overdødelighed hele vejen hen. Jeg tror ikke, vi ved endnu, hvorfor, men man kan jo godt frygte, at det var en indirekte følge af de restriktioner, vi har, hvor folk har haft mindre tilbøjelighed til at gå til læge med deres sygdom, og hvor også hospitalerne i nogle steder har været noget underdrejet. Hvis man nu sidder på et plejehjem som 92-årig og ikke har fået besøg et halvt år, kan man godt spekulere lidt på, hvor meget risiko har jeg egentlig for at dø af den her sygdom. Og det her det er delt op i aldersgrupper, først her 90-99 år, og det man kan se, jeg ved ikke om se i tallet, men cirka 23% har en risiko for at dø det kommende år. Det er jo faktisk ret meget, kan man sige, men risikoen for at dø med covid-19, den er kun 0,36%. Der er ældre, der har sagt, at jeg vil hellere dø af covid-19, end jeg vil dø af ensomhed. Og det kan man jo godt forstå. Så kan man jo spørge sig om, okay, hvis jeg nu har fået besøg, og den her dødelighed så steget, det ved vi ikke, men jeg tror overhovedet ikke noget sted. Og på samme måde, når vi bliver lidt yngre, så er der endnu mindre risiko for at dø, kan man sige, også af covid-19. Og igen, jo yngre, jo mindre risiko er der for at dø af covid-19. Så det var noget med dødeligheden. Så kommer vi til at kigge på belastningen i hospitalsvæsenet, hvor vi skulle holde os på den grønne kurve. Her har jeg en opgørelse fra Statens Serum Institut over de tidligere epidemier med influenza. Og det er sådan en typisk kurve, man ser her. Det er 17-18, som var meget slem, og hernede der har vi så den afløbende
influenzaepidemi, og vi kan se, at den var stort set overstået, dengang vi indførte restriktioner. Der er nogen, der siger, at restriktionerne fjernede influenzaepidemien, men det ser bestemt ikke sådan ud. Så har vi så covid-19-epidemien, og man kan sige, at der er ikke nogen specielt stor belastning af sundhedsvæsenet, når vi bare kigger på antal indlæggelser. Jeg har så også tegnet den nye kurve ind, som begynder her i efteråret fra september måned. Det er sådan, at covid-19 er ligesom influenza en luftvejsinfektion, hvor virus er i luften i vinterperioden og forsvinder stort set fuldstændig i sommerperioden. Så kommer den igen, når temperatur og luftfugtighed falder hen på efteråret. Og man kan sige, at influenza har normalt toppunkt en gang i februar måned. Vi ved ikke helt, hvornår covid-19 har toppunkt, for den kommer jo ligesom ind af sidedøren. Så hvad dens naturlige forløb er, det ved vi ikke endnu, men den starter i hvert fald nu, før influenzaen gør. Men vi ved fra andre coronavirus, som jo giver forkølelse, at de har toppunkt i første del af vinteren, altså før influenza kommer. Nu ser det ud som om, at der er et lille fald her i antallet. Vi kan selvfølgelig ikke vide, hvordan det kommer til at gå, men mit bedste bud er i hvert fald, at det bliver ikke værre, end det var i foråret. Og det her kurveforløb, det ser vi jo overalt i Europa, kan man sige. Hvis vi kigger på antallet af indlagte på intensivafdelingen, så kan man sige, at det ser lidt værre ud. En meget, meget stejl stigning af indlagte på intensivafdelingen. Og i et par uger, der var vi også væsentligt mere belastet, end vi plejer at være. Men vi er jo langt under den kapacitet, vi har bygget op. Men selvom vi har så mange indlagt på intensiv, så må vi alligevel huske på, at der kun er en fjerdedel af den døde i forhold til 17-18 influenzaen. Og igen har jeg tegnet den nye kurve ud, og også her kan vi se, at indlagte på intensivafdelingen ligesom tilsyneladende har nået toppunkt, og måske også begynder at falde igen. Og det er også det samme, vi ser i Sverige. Så kommer vi til et vigtigt spørgsmål. Kan den lave dødelighed i Danmark tilskrives effektive restriktioner og ændret adfærd? Det er der jo rigtig mange, der tror. Christian, du tror det også lidt. Den 11. marts 2020, der deklarerede WHO, at vi har en verdensomspændende pandemi. Og inden for en uge indførte ca. 100 lande stort set de samme restriktioner. Og hvordan kan det lade sig gøre? Jamen for mig at se, kan det kun lade sig gøre ved, at de lande de er gået sammen og har lavet en aftale, formentlig nede i WHO, og har haft en fuldstændig fast køreplan, som nogle lande formentlig har fået deres myndigheder til at nikke til. De danske myndigheder nikkede ikke til nedlukning. Så det er altså en politisk beslutning, der blev taget med tilsidesættelse af de danske sundhedsmyndigheders rådgivning. Og jeg tror, det er sådan, at den faste køreplan, man har, den kan man ikke rokke ud af. Man har ligesom sagt, det her, det må vi gøre i solidaritet med hinanden, og uanset hvordan det går i det enkelte land, så kører vi stort set den samme politik. Her har jeg en liste over nogle lande i Europa, som lukkede ned på samme tid, og det er så de røde, det er dem, der har indført mange restriktioner, og den grønne, det er så Sverige, som jo ikke gik sammen med landene i WHO, men lyttede til deres egne sundhedsmyndigheder. Og vi plejer gerne at sammenligne Sverige og Danmark, og så siger vi, at det er fordi, at de ikke indførte restriktioner. Men hvad så med Frankrig, og hvad så med Spanien? De skal da også med i billedet. Hvis vi kigger lidt på Sydamerika, så har vi to lande her, der ligger ret tæt på hinanden, nemlig Peru og Italien. Og Peru laver meget vidtgående restriktioner. Og i Brasilien, der formoder man stort set ikke at gøre nogle ting. Og alligevel har man større dødelighed i Peru. Her har man taget 100 lande og kigget på dødeligheden og antallet af restriktioner ud af x-aksen. Og det er sådan et indeks, man har lavet, det er sådan en model, man lavede i Oxford, den hedder Blavatnik.
Så hvis man er på 100, så har man mange restriktioner, og hvis man er på 0, så har man ikke ændret adfærd i det pågældende land. Og der er så tegnet en linje her, som skulle være en korrelation, men den er ikke signifikant. Så der er faktisk ikke nogen egentlig korrelation mellem graden af nedlukning og så dødeligheden i samfundet. Og man kan se, at der er jo enorme forskelle på dødeligheden med de samme restriktioner. Der er nogle ting, som korrelerer. Her har vi for eksempel betydningen af overvægt, og jo højere procent af befolkningen, der er overvægtige, jo større er dødeligheden. Og på samme måde kan man se andre disponerende faktorer, nemlig komorbiditet, altså flere samtidige sygdomme. Høje sundhedsudgifter er heller ikke godt. Så de lande, der har mange penge til sundhed, de klarer sig dårligere. Det er nok fordi, at de så har råd til at få flere til at blive gamle. Så mørk hudfarve disponerer også. Andelen af ældre over 70, det giver næsten sig selv. Men selvom man putter alle de her ting ind i en model, så kan man ikke få ting til at ligge på en linje. Der er stadig kæmpe forskelle mellem de enkelte lande. Og man kan sige, at det her, det kan man ikke rigtig gøre noget ved alligevel. Specielt ikke hudfarven. Men det hernede, og det tror jeg sådan set er den allerstørste forskel mellem landene, det er sundhedstilstanden blandt de ældre. Og det kan indebære mange ting, men vi ved, at der er mange ældre, som har mangeltilstande herunder vitamin D, ikke mindst i Sydeuropa og helt galt i Belgien. Så der er faktisk lande, hvor man er begyndt at give vitamin D forebyggende, og der er flere studier, som viser, at det formentlig har en gavnlig effekt. Og man har lavet et studie i Spanien, hvor man har behandlet folk, der blev indlagt med COVID-19 med D-vitamin med signifikant god effekt. Men der kan være andre ting, der kan komme i spil. Men det er i hvert fald noget, vi bør undersøge. Vi skal også huske på, hvad sundhed det er. Ifølge WHO, så er det en tilstand af fuldkommen fysisk, psykisk og social velvære, og ikke blot fravær af sygdom. Og jeg tror ikke, der er nogen, der er i tvivl om, at den fysiske, psykiske og sociale velvære, den lider noget i den her tid. Og vi går efter forsigtighedsprincip, men vi fokuserer jo udelukkende på COVID-19. Det er totalt forfejlet. Det går ud over andre patientgrupper. Må jeg bryde ind, eller skubbe til dig? Ja. Kan vi runde af her? Nej. Så. Jeg har fået lov, Maria, at bruge 2 minutter ekstra. Ja, men jeg skal prøve at snakke lidt hurtigere. Altså. Fordi det her det er faktisk noget af det sidste. Ja. Massetestning med PCR-test. Det er en katastrofe. Det er dyrt. Det er dyrt, og det ændrer ikke på smittepresset, og det sætter masser af mennesker fuldstændig ubegrundet i isolation. Og grunden til det er, at når vi tester så mange her, jeg har lige taget den sidste uge og plottet dem ind på en graf, og så kan man faktisk beregne, hvor mange af de her, der har været syge, og hvor mange, der har været asymptomatiske, som man siger. Og den her, den siger 100, der er syge, og så resten, de må være uden symptomer. Eller lad os bare sige halvdelen, lad os bare sige 1% af de positive test kommer fra nogen, der ikke har symptomer. Det betyder jo så, at 1% af samfundets borgere faktisk har en positiv test, vi bare ikke opdager. Det vil sige, at der render 50.000 mennesker rundt med en positiv test, vi ikke ser, og så isolerer vi 1.000. Det nytter ikke noget. Den sidste ting, som også har stor betydning i den her sammenhæng, det er, at man ved, at personer, der er asymptomatiske, uanset om de har en positiv test eller ej, men hvis de har en positiv test, at de smitter ikke. Stort set ikke. Det er først, når man får symptomer, også lette symptomer, og så er det de næste 5 dage, hvor man ligesom kan sige, og der kan man jo så bare gå i isolation, og man kan også tage en test, hvis man vil, men at teste folk uden symptomer, det er ikke kun penge ud af vinduet, det er en katastrofe. Så lige til sidst, konklusionen. Stop massetestning og PCR, det gør mere skade end gavn. Ophæve de tvangsmæssige restriktioner, de gør mere skade end gavn. Ophæve den midlertidige epidemilov, vi har ikke brug for den. Og så forsøge at forbedre sundhedstilstanden hos de ældre. Tak.